Denne gang har vi besøg af Anna-Sofie Stensgaard. Hun er lektor ved KU, og så er hun specialist i vektor- og sygdomsøkologi, og særligt noget, der kaldes vektorborne og parasitiske infektioner med mellemværter. Og så tænker du måske, okay, det lyder sådan lidt biologifagligt, det lyder lidt sådan, hvad er det her for noget? Og det er, det handler om parasitter og de parasitter, som har nogle mellemværter, altså for eksempel øh, de sygdomme, der bliver transporteret med flåder og kan ramme os, og det er alt det, vi snakker om. Så snakker vi om deres livscykluser, hvordan de kan være helt sindssygt komplicerede og involvere alt muligt fra øh, snegle, der lægger små klumper ud til myrer osv. Så, så snakker vi om malaria, og vi snakker om sneglesyge, og vi snakker om orme og så snakker vi lidt om, når nu klimaforandringerne gør, at klimaet bliver lidt anderledes her i vores del af verden, hvad betyder det egentlig så med, i forhold til parasitterne? Kommer der nogle parasitter op, som kan være her i Danmark, hvor de ikke har været her før? Og så selvfølgelig kommer vi ind på, hvordan man overhovedet regner den slags ud. Og det er det. Velkommen til den dyriske teams podcast special i dag med besøg af anna Sofie Stensgaard. anna Sofie, velkommen til. Mange tak. Du er jo lektor ved Københavns Universitet, og så sidder du ved det, der hedder Institut for Veterinær- og Husdyrsygdomme. Og så er du, og vi kommer til at forklare, hvad alt det her betyder. Så hvis man sidder og tænker, de der ord, er det, sådan, er det matematik, er det biologi, hvad er det så? Vi kommer til at forklare det hele. Du er specialist i vektor- og sygdomsøkologi, og særligt det, der hedder vektorborne og parasitiske infektioner med mellemværter. Og det er jo så det, vi skal snakke om i dag. Ja. Parasitter og mellemværter. Hvad parasitterne gør? Hvordan de har nogle fuldstændig fucked up livscykluser, eller livscykli, det ved jeg ikke, om det hedder det i flertal. Ja, livscykluser, vil jeg sige på, jeg ved det ikke? Den kører vi med. Ja. Livscykluser. Og så skal vi også snakke lidt om, hvordan de her øh, parasitter, de eventuelt vil sprede sig, og deres vektor vil sprede sig, nu hvor vi ser nogle øh, klimaforhold, der ændrer sig. Fordi som man måske har hørt, så har vi noget, der hedder en klimakrise. Og det er det, som vi skal runde i dag. Ja. Stille og roligt. stort forskningsområde på cirka en time. Det prøver vi. Vil du ikke starte med at fortælle en smule om, øh, hvad parasitter det er for en slags organismer? Altså, hvad er det, vi har med at gøre her? Jo, meget gerne. Altså, i virkeligheden, så kan man sige, det er en meget bred betegnelse, øh, parasitter. Det er en meget udbredt livsform. Øh, man mener, at næsten en tredjedel af alle arter her på jorden, faktisk øh, er en form for parasitter, alt efter, hvordan vi definerer det. Mm -hmm. Men sådan i den bredeste forstand, så er parasitter ofte ret små organismer, øh, som øh, ernærer sig på bekostning af en vært. Så det vil sige, at de har brug for at leve tæt sammen med en eller anden form for vært, som for eksempel kan være os. Mm -hmm. øh, og fra os tager de sådan noget næring, øh, som oftest er på bekostning af verden. Nogle gange er det meget, kan man sige, næsten usynligt, hvad det er, de gør ved os, og andre gange er det ret tydeligt. Øh, så de kan have en meget lille, men også en meget stor effekt på deres vært, som kan være os eller andre dyr. Så en lille effekt, det kunne for eksempel være, når der lige kommer en myg og lige tager en lille smule blod. Ja, det er rigtigt. Altså, man kan sige, at vi har parasitter, der både kan leve ind i os, mm -hmm. endoparasitter, og så har vi også parasitter, som kan leve uden på os, som vi kalder ektoparasitter. For eksempel flåder, som jo også sur blod. Og det er rigtigt, altså, vi tager jo ikke skade af, at enkelt myg tager et lille måltid fra os, eller en flåt gør det, så længe de ikke er alt for mange. Mm -hmm. Men det, der kan ske, det er, at den lidt ufrivilligt, den er jo faktisk uskyldig i det her tilfælde myggen eller flåden, kan komme til at overføre en anden organisme, øh, som også kan være en parasit for eksempel. Et meget kendt eksempel er malariaparasitten, som også overføres med myg, øh, som er en lille bitte organisme. En af de mindste parasitter, vi har. De kommer i mange størrelser. Mm -hmm. øhm, og de kan så blive overført og komme ind i vores blodbane. Og det er en af de parasitter, der er en af de værste parasitter i hvert fald når vi snakker øh, i antallet af dødsfald, den er stadig ansvarlig for næsten en halv million dødsfald blandt børn under fem år i Afrika den dag i dag om mm -hmm. året. Så det er ret betragteligt, den indflydelse, den har på os og vores sundhed. Ja, det må man da sige. En halv million børn under fem år, det er ret mange. Ja. Yeah. Okay, så der er simpelthen, hvis vi så om leger, så er der simpelthen tale om en parasit, altså man leger myggen, Anopheles gambiae, hvis jeg ikke tager helt fejl. Som... Ja, det er korrekt. Se en af malaria myke øh, arterne, som findes i Afrika. Ja. jeg har faktisk taget nogen med. Ja, og det er jo det, det som se, vi har med. Nu kan man jo ja. sige, vi har. Jo, du har taget en lille kasse med her, ja, med ja. nogle parasitter og nogle øh, vektorer vel, og vi har jo kamera på, så hvis ja. man sidder og lytter til det her på Spotify eller Podimo eller Apple Podcast eller hvor man hører en podcast, så kan man jo også øh, gå ind. Vi lægger det også op på YouTube jo, og så vil man ja. faktisk kunne se de her. Ja, det er simpelthen myg. Det er lige præcis den, du nævnte. Anopheles gambiae. Ej, hvor sejt, du lige ja. har taget den med. De er så samlet i, med balje. I, de er fra 07. Ja, det er, er faktisk det. God overgang. Ja, ja, Det var jeg, da jeg lavede min PUD. Det var faktisk ah. på, på, den her myg, som overfører malaria, men også en, en anden lidt større parasit, som faktisk er en orm, som hedder Ja, den har et, et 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 langt navn. Den hedder ja, den den forårsager filariasis, er sygdommen som den forårsager. og også kendt som elefantsyge. Okay, er det også det man kalder elefantitis? Ja, elefantitis, ja. ja. Så øh, det er den samme myg faktisk der kan overføre både malaria og den her lidt større orm. Øh, som hedder Botrychia bancrofti. Så myggen kan overføre ormen? Ja. Den myg kan faktisk overføre en hel del såkaldte orm, øh, helminter, som vi også kalder dem. Okay, hvor? Altså nu ved jeg med malaria, det sidder, den er en protozo, Ja. Den sidder inde i spytkilden hos myggen. Så folk ved, at hvis de får et myggestik, ja. så spytter myggen jo en lille smule af sådan noget ind. Det er ja. det, der klør, ikke? Ja. Og det er så det, når den spytter det ind, så inde i den spytkilde, der gemmer der sig så de her parasitter, som så er malaria, ikke? Ja. Men hvor gemmer ormen sig? Jamen den øh, er ikke så, kan man sige, intern i myggen. Når myggen stikker, så sker der faktisk det, at den kravler ud øh, med munddelene på myggen og ud på overfladen af huden. Og så skal den faktisk selv komme med ind i det hul, som myggen laver for at komme ind okay. øh, i kroppen. Så man kan sige, at den succesrate for at inficere dig er lidt mindre. Du skal have ret mange myggestik mm. for at den her orm kommer ind i dig. Men det er stadigvæk en forholdsvis udbredt parasitisk sygdom. Lige dem, der samlede vi i Uganda, hvor vi undersøgte faktisk, om der var en form for interaktion mellem to parasitter, som blev overført med den samme vektor. Det vil sige, at der er de er i konkurrence om deres vært, for de lever begge to af blodet, og det er jo en ressource. Så det var en af de ting, vi undersøgte, for vi kunne faktisk ikke helt forstå, at i den nordlige del af Uganda, der fandt vi den, men ikke i den sydlige del, hvor vi har malaria over det hele. Men jeg fandt desværre aldrig ud af det. Men jeg har stadig myggene. <laughs> <Tror> <laughs> så du, måske en dag. Tror du, der er nogen af de myg, der som har malariaparasiten i deres bødtkæld? Er dem ja, der var med der? det kunne jeg sagtens forestille mig. Nu har jeg jo rigtig mange her, øh, og det er kun en, en del af, hvad man samler i sådan en, mm. en afrikansk hytte over en nat, øh, hvor vi sætter myggefælderne op, så der, er, så der kan være flere tusind myg bare på en nat. Øh, så selvom de ikke altid, altså det er jo ikke 100%, af myggene, der er inficeret med malaria-parasitter, hmm. så er der en vis procentdel. Og med det antal, så ja. Og det var også et høj, eller et område med ret høj prævalens af malariaparasitten. Så lige nu, der er det faktisk ikke helt forkert at sige, at vi har malaria i studiet? Det har vi nok. Bånd, du, har, Bånd, du lugter helt. <laughs> der er et andet ord, som vi lige kan hurtigt skal... Og jeg bliver nødt til lige at spørge om en ting mere, for nu bliver det lidt nysgerrig. Ja. Den her ord, om, hvad var det, du sagde, den hed, den der kom ind og lavede øh, forårsaget elefantitis? Det er en filarieorm. Filarieorm? Ja. Som så er sådan, øh, den må være ret lille, hvis den kravler. Den er ind. ret lille, ja. ja. Hvordan er det, at den skaber, hvordan foregår elefantitis? Altså, hvordan gør ormen, at vi får de her, det er jo sådan meget opsulmet lemmer, ja. ikke? Ja, det er rigtigt. Og det kan man se nogle steder stadig i Afrika, lige præcis de der kæmpe fødder, øh, eller andre længestæle. Og grunden til, at det sker, det er fordi, at de her parasitter, de kommer ind i vores lymfesystem. Øh, og faktisk ødelægger lymfegangene, således at lymfen strømmer ud i, i, de forskellige steder, hvor den jo så ikke skal være. Der derfor, man ser de her opsvulmede med øh, lemer. Okay, og lige til, hvis man sidder og sådan tænker, okay, lymferne og lymfevæske, mm. hvad er det nu, det er? Ja, det er altså, vi har jo blodkar, og så har vi lymfekar, mm. så man kan sige, det er en, del af vores, en vigtig del af vores cirkulatoriske øh, system, og ingen af delene skal helst briste. Ja. <laughs> så nej. Og så hvis det brister, så er det bare, så kommer der op håbninger, ja. og så svulmer man op. Ja, det gør man. Hvad er det, og lige før vi også bevæger os videre, for det er også lidt spændende med malaria. Mm -hmm. Hvad er det egentlig, at det gør? Ja, malaria er jo øh, en, kan man sige, en fjende, vi har haft med os i rigtig, rigtig lang tid. Mm. Øh, og den har en forholdsvis kompleks livscyklus. Faktisk er det sådan, at myggen, er faktisk det, vi kalder slutverden. Tid, tit, så er det jo mennesket eller andre pattedyr, der, der er slutverden, men i det her tilfælde er vi faktisk øh, mere eller mindre mellemverden mm -hmm. øh, for malaria øhm, Så inde i os, der har den ikke det, der hedder kønnet formering. Mm -hmm. Det vil sige, at parasiten har ikke sex inde i os, men den har faktisk sex inde i myggen i stedet for. Okay. Så i myggen sker der en seksuel eller kønnet formering, men i mennesket skal den bare formere sig, øh, opformere sig, kan man sige, at blive til rigtig mange, men uden øh, øh, det er kønnet. Så det er en ukønnet formering. Og det foregår i vores røde blodceller, mm. øh, hvor parasitten kommer ind og bliver opformeret, på et tidspunkt, så springer de her røde blodceller. Mm. Øh, og blodceller, det er jo dem, vi bruger, eller de røde blodlægmer, dem til at transportere ilt med blandt andet. Mm. Øh, og hvis de springer, så øh, sker der faktisk til, at vi får et blodtab, kan man sige. Altså, der kommer ikke ud af blodet, blod, men det fungerer jo ikke længere. Mm -hmm. øhm, så, så får man faktisk anemi. Øh, og hvis det er rigtig voldsomt, og man har rigtig mange parasitter af blodet, ja, så dør man, og også inden for kort tid. Simpelthen er iltmangel? Det kan du sige, ja. Fordi du mister dit fartøj, det, der transporterer ilt rundt i din krop. Okay, så den her protosol, den her lille malaria-parasit-organisme, ja. den har kønnet formering. Altså, den har sex mm -hmm. inde i, er det i hos en myg? Jeg skal ikke kunne sige præcis nej, det er det ikke, for spytkilderne er det sidste sted, den kommer hen. Den færdes faktisk igennem myggen på, i flere forskellige stadier. Og det er også ret typisk for parasitter, at de kommer ind et sted, og så mm. har de jo en udfordring, at de skal komme hen til det næste sted, hvor de kan komme videre og slippe af, kan man sige, med deres afkom. Og der er de jo højt specialiserede øh, i den måde, de gør det på. Mm. Øhm som godt eksempel, jeg har også en anden parasit faktisk, øh, den har jeg også taget med. En, som vi arbejder rigtig meget med, som ikke er lige så kendt okay, som hvad har vi her? malariparasitten. Det ligner lidt sådan en, en gang, når der er, nogen, der er nogen, der har været inde på barberet sig i badet. Yeah. Det, der ligger, så er der bare samlet noget sprit. Men det vil jeg gætte på, at det ikke er. Ja, det skal jeg ikke kunne sige. <laughs> Men øh, ja, altså, du kan se sådan sorte og hvide streger. Ikke? Og det er faktisk han og hunorm. Så man kan se med det blotte øje. Og det der, det er en art der hedder Schistosoma mansoni. Schistosoma mansoni, som forårsager en sygdom der hedder schistosomiasis. Hvad gør den? Ja, hvad gør den? Den det der, det er den vi har inde i os. Det er faktisk de voksne orme, de lever inde i mennesket, hvis de kommer så langt. Ja. Øh, og der sidder de sammen, en han og en hunorm i vores vener enten omkring øh, tarmen eller omkring blæren. Og det er sådan lidt alt efter, hvad for en art nu. Den her, det er den, der sidder omkring tarmen, så derfor hedder den også intestina intestinal. Øh, ja, det er lidt nogle uh, tunge brækker, og nogle gange nogle af de her navne. Jeg ved ikke, hvorfor de skal hedde de her ting, altså. men det, det hedder de. Det er fedt, ja. ja. Og der lægger de faktisk i omfavnelse handen og hunden, mm. og ja, faktisk har evig sex, og lægger en pokkers masse æg. Og de æg, der, deres mission i livet er så at skulle ud, og også igen, og vi så slutværden i det her tilfælde. Og de får så magt sig igennem vores væv alle mulige steder, for enten at komme ud ja med vores afføring, hvis det er den her art, eller med vores tis, hvis det er den, der hedder urinær schistosomiasis. Den, der ligger rundt om blæren. Den, der ligger rundt om blæren, ja, lige præcis. Og hvis man har den, så kan man faktisk se, at så tisser du faktisk rødt, øh, hvis du har en ret kraftig infektion med det. Du tisser blod. Ja, og vi har faktisk set eller været ude for før i tiden, i hvert fald nogle afrikanske landsbyer, der er det så normalt at være inficeret med den her parasit, som man synes, det er normalt at tis rødt, og lidt mindre normalt at tisse gult. Seriøst? Ja. Så den, det er faktisk en parasit, som inficerer, man mener stadigvæk, omkring 200 millioner mennesker, primært i Afrika stadigvæk den dag i dag, men den findes også i Sydamerika, den findes i Kina, har gjort et kæmpe arbejde for at udrydde den, den er nart, men også rigtig mange steder, andre steder i verden. Men Afrika, det er der, den stadigvæk er det allerstørste problem. Gør, gør det ondt? Æh, altså, nu har jeg jo ikke haft det. Jeg har jo ikke været så... Øh, Uheldig. Nej, præcis. Mm. Jeg har nogle kollegaer, der har haft det. Æh, det, der sker, det er, at øh, man mister jo også en del blod her. Man bliver mm. træt, man bliver uoplagt. Øh, man får... For eksempel opsvulnet lever, som man kan se faktisk nogle af de her afrikanske børn, øh, hvor de har de der store maver. Det er ikke altid på grund af øh, fejlernæring. Det kan faktisk også være infektion med nogle af de her parasitter, okay. som forsager, forstørrer øh, og ændrer organer. Øh, så det er bestemt ikke en rar parasitterhag. Øh, den kan også være en fejltagelse, når den migrerer rundt i vores system, kommer til for eksempel at sætte sig fast i hjernen eller et eller andet, og så er den selvfølgelig dødelig. Hmm. Øh, men den har slet ikke den samme dødelighed som malaria. Og det er muligvis også derfor, vi hører så lidt om den i vores del af verden. Mm. Den er også kendt under navnet sneglefeber. Okay. Eller bilharciose, som nogen måske har, kan have hørt om i stedet for. Hvordan har den fået det navn? Ja, det handler jo så om de her, som jeg også har taget med. Som er den her passits mellemvært. Nu, før vi snakker, vi bliver, når vi snakker om det her med værter, ja. er det det samme som vektorer? Nej, altså man kan sige, en, en vektor, øh, den kan godt være en, øh, altså nu er det, lidt, det er sådan lidt en semantisk diskussion, for eksempel, er det her en vektor, eller er det en mellemvært? Ja. Og sådan en helt korrekt biolog, så er det en mellemvært, fordi der foregår den her, øh, kan man sige, opblomstring af parasiten inde i sneglen, så der ja. en bliver til 100, mm -hmm. inden så kommer ud igen. Men den er også en vektor, for den. man kan sige, en vektor er i princippet et fartøj for en eller anden mikroorganisme. og Det kan være så en parasit, en virus eller en bakterie. Så den har typisk en anden rolle, og nogle gange har den ingen rolle i livscyklus, og nogle gange har den en rolle i livscyklus. Det kan være, at det bare er en, en såkaldt mekanisk vektor, hvor der sidder noget på overfladen af den, som så bliver ført videre. Det kan fluer for eksempel gøre, de er jo også gode til at overføre sygdomme, men, men den har ikke nødvendigvis brug for fluen til andet, end at bare blive spredt. Mm -hmm. Men i det her tilfælde, der spiller øh, sneglen her, som mellemvært og vektor, en meget vigtig rolle. Altså uden en snegl, så er der ingen parasit. Så den er fuldstændig afhængig af parasitten, at der findes nogle af de her sneglearter, er helt bestemte. Ligesom med malaria-myten skal der være bestemte arter. Mm. Øh, det er det samme med dem her. Den her, det er en, der hedder biofilaria, jeg tror, det er glabrata. Det er faktisk, ja, jeg tror også, det er glabrata, ja, den der. Ja, det ja. er det. Øhm, men vi har også og fejferi videre. og dem har vi faktisk i vores, øh, vores laboratorie herovre på universitetet. Okay, så, ja. nu bliver jeg nødt til... Altså, grunden til, at jeg også øhm, spørger, Så det med en vektor, det er, når det er noget, de spreder sig med, mm. så er det fandme dumt at vælge en snegl. Ja, altså, jeg må indrømme, jeg har også tit tænkt, hvorfor i alverden øh, lige den art og lige den snegl, og hvorfor skal det være så komplekst? Mm -hmm. øhm, og noget af det, som også undrer os stadigvæk, det er sneglens infektionsrate, det vil sige, hvor mange, jeg altså, du har 100 snegle i en sø, du går ned og undersøger, så er det faktisk meget få af dem, der vil være inficeret, mm -hmm. hvorimod i en landsby, der ligger lige ved siden af, der kan der være 90 procent af alle menneskerne, der er inficeret med parasiten. Så det, der et eller andet sted sker, det er, at den har ikke brug for særlig mange snegle. Til gengæld, så kan der komme flere hundrede, nogle gange tusinder af de her halelaver ud af sneglen. Mm -hmm. Og det er simpelthen nok til åbenbart at du kunne inficere en hel population. En hel landsby. Ja, af mennesker. Så det, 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 jeg hører nu med, både når vi snakker med malaria, og når vi snakker de her orme, der forårsager sneglesyge, det er, at deres livscykluser, de er meget komplicerede. Yeah. Man kan sige, for os, lad os tage yeah. os mennesker som eksempel, ikke? Mm -hmm der er mennesker, har sex, så bliver hun gravid, og så nu snakker jeg om mennesker, som dyring ja. og så kommer der en unge, eller nogle gange to, nogle gange tre, meget sjældent fire, ja. og så kan man ligesom se, så for de unger, det er sådan en forholdsvis nem livscyklus, mm. hvor hos dem her, der er det meget, meget, meget kompliceret. Ja. Med malaria, så altså det med, at parasitten har så sex inden i en myg, og så bevæger de sig ind i eller afkommet ind i spytkirten, for at komme ind i mennesker, hvor de bruger vores rødmebrød mm. blodlemmer, som fabrikker til at lave mange af dem. Ja. Og så springer de, og så kommer der så en masse malaria ud, som så vil, vil gerne vil have, at der kommer myg og sur blod på ja. de mennesker, der har meget malaria i blodet, ja. så de kan komme ind i myg igen. Ja. Og så er seks ind i myggen, og så vil se, at de så i spytkirten. Og med de her øh, sneglesy orme her, så er det så, øh, i sneglene, at de har kønnet... Nej, det er de så ind i os. Ja så lever de evig sex der ved vores tarm og ja, vores blære. Det kan faktisk blive ret gamle. Man mener op til 15 år gamle, nogle af de her parasitter. Så ligger de bare vores tarm og sex i 15 år. <laughs> ja, det kan du godt sige, ja. ja. Jamen, hvis det er det, de vil, så ja. fint. Også... Så længe de kan få lov til det. Altså, vi prøver jo at få dem til at stoppe med det her, ikke? fordi det er jo selvfølgelig noget, der har en enorm indflydelse på, på folks sundhed og på folks livsvilkår mm -hmm. i nogle af de der rigtig fattige lande i verden, hvor det er i forvejen. Man kæmper med mange andre ting også. Ja. Men ja, altså vi kan stoppe det med en simpel ormepille. Øh, så nogle som vi også ja, man kan få herhjemme, hvis man har aller ja. børneorm-type øh, pille. Mm. Øh, men ja, med det er mange mennesker, der ud til de her 250 millioner. Nu lige du siger det, da jeg kom lige til at tænke på noget, du sagde det med malaria myggen og den der meget komplekse livscyklus, og hvor underligt det egentlig er. Altså, fuldstændig evolutionært tilpasset de her bestemte arter af værter. Mm. Og der er faktisk, jeg så lige et studie her for nylig, hvor øh, man har fundet ud af, altså man havde det på fornemmelsen, men at folk, som er inficeret med malaria der får parasitten menneskerne til at udskille nogle bestemte molekyler, Øh, som tiltrækker myg. Som så tiltrækker lige præcis de her myg i ekstra høj grad. Altså vi ved godt, at sure tær og sådan noget altid har tiltrukket myg. Men altså nu, nu, nu har man simpelthen påvist, hvad det er for et molekyle, øh, som parasitten, kan man sige, får manipuleret vores system til øh, at udskille. Ja, og det, det er det hele taget, synes jeg, jeg er en af de ting, som er meget fascinerende med parasitter. De ting, de kan, ud over hvad de kan gøre ved os, altså desværre slår os ihjel øh, nogle gange, ikke? Ja. så er det den måde, de kan manipulere øh, med vores system, og nogle gange også med adfærd. Er der nogle andre eksempler på parasitter, du kom på, som gør det med at manipulere med vores adfærd? Ja, der er rigtig mange øh, spændende derude. Jeg tror, det som jeg må nævne, det er faktisk en, vi har i Danmark, ja. øh, som faktisk også øh, har den har brug myrer. myre. Øh, og den, den hedder den lille leverægte. Mm -hmm. øh, og vi studerer blandt andet den store liverik, og der også er hjemme i Danmark. Mm -hmm. Men den her, den er altså sjov. Den hedder Dicrosølium de den triticum. Bare for også at have et, et mærkeligt navn. <laughs> ja, kom med det ja. her. <laughs> øh, og den, øh, når den er inficeret øh, i en myre, så kravler den op i myrens hjerne og får myren til at ændre adfærd. Så når myren skulle virkelig skulle være gået hjem og sove mm -hmm. i sin myretu, ja. øh, så de her myre, der er inficeret, de gør noget andet. Når det sådan bliver skumring. så kravler de op og sætter sig i toppen af græsstrå. Så det skulle de jo ikke. De skulle gå hjem med de andre myre. Ja. Øhm, men det gør de, fordi de har brug for en græsædende dyr, mm. som den næste stadie, mm -hmm. eller den næste vært i deres livscyklus. Og de sidder så der, og så bliver de så spist, og de har hjorte, der kommer græsser. Mm. Øh, og så inde i jorden, der formerer den, så også udskiller jorden, kan man sige, med dens lort, mm -hmm. øh, æg fra parasitten. Mm -hmm. Og så kommer der gå hjælpe mig en snegl. Og æder, det... Æder lorten? <laughs> ja, altså æder ægen og ja, lorten ja, ja. der. Øh, og så øh, øh, kan man sige, så, har den så, så skal den have et i sneglen. Og så til sidst så udskiller øh, sneglen så sådan nogle slimbolde, øh, hvor i der findes de her små igter eller halelager. Det, det er også en igte. Det er den samme, kan man sige, den er familie med den her, ikke? Okay, den er lavet sneglesyge der. Ja. ja. Øh, og det er åbenbart uh, guf for myre, de der slimbolde med halelarver. Så kommer myrene ud af dem, og så fortsætter livscyklus, hvor jeg sådan tænker, hvem har fundet på det? Ja, hvem? Det er så komplekst. Ja. ja. Det mærkelige er, at sådan, for hver lyd, der kommer, der tænker man sådan, nej, nu stopper det. Men ja. det gør det jo så åbenbart ikke. Nej. Nej, altså jeg tror... Altså i virkeligheden, så det virker underligt, men man kan sige, at vi har jo masser af dyrearter, der er specialiseret sig i et eller andet. Fordi mm. alle skal jo finde, kan man sige, en plads. Ja, deres niche. Ja, lige ja. præcis. Og i det her tilfælde, så er det vel det, der er fordelen for dem, at de har fundet den her niche, som ingen andre har fundet på. Mm -hmm. Ja, Lidt ja ligesom... det er smart, så er der fri leg. Ja. Ja. Hvis vi kigger på øh, flåden, og der vil jeg jo ja. gerne sige, at alle, der kalder flåter for tæer, det er forkert. Det er, ja. kan man sige, det er en acceptabel fejl, men det er ikke en fejl, jeg nogensinde vil øh, kunne, eller gå hen. Det er simpelthen øh, forkert. Så ja, forkert. Vi det er rigtigt, det, fra... det er jo et meget udbredt i Danmark, at ja. man ligesom siger det. Nej, den har, man skal huske, den har otte ben. Det er ikke et... Øh, et øh, det er heller ikke et insekt. Nej, det er en spindler. Ja, det er det. Ja, meget, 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 meget pinlig fejl. Tænk, at folk ikke kan nomenklatur. <laughs> men altså, utroligt. Altså. Hvordan fungerer det med flåden? Den kan jo give os... Hvad er det, det hedder? det, vi kan få for den, den, sygdom, den kan overføre. Og der er masser. Bare, er... der ikke bare en enkelt? Nej, der er mange ting. Forlåt, sygdomme, det er... Det skal, altså, I hvert fald, når vi kigger på Europa, så er der nogle af de, dem, vi mest kan man sige, bekymret for PT, det er de flotborgne sygdomme. Også det, vi har, altså er vektorborgne sygdomme i Danmark, som er de alvorligste, i hvert fald på nuværende tidspunkt. Mm. Øhm, jamen, hvad, hvad, skal vi tage med et eksempel? Altså, vi, Man kan få betændt øh, til hjernebakken ja du kan få hvad hedder det hedder den centraleuropæiske hjernehindebetændelse. Mm -hmm. den som vi også kalder TBE ja. forkortet. I Danmark vi har jo ikke haft så meget af den traditionelt i Danmark. Det er noget der det er meget udbredt i Sverige, der der kan du jo ikke finde en en skovarbejder eller en en naturperson med respekt for sig selv som ikke er vaccineret okay. imod TBE, men, men i Danmark er den meget mindre udbredt, men man er blevet fundet. Mm -hmm der har været, det, det, ved jeg, det kan folk måske huske, der har været fremme i nyhederne og medierne på et tidspunkt. Øh, de der naturlejeplads ved Tesvilde Hegn, hvor man pludselig fandt floder, mm. som havde den her øh, øh isa. Og så har vi selvfølgelig Borrelia. Øh, borrelia, det er det, er den, jeg på. Yes. Ja. Den, den, det er nok den, den, vi, har, vi kender bedst, mm. i hvert fald i Danmark. Men altså, der, der, Den kan overføre, de kan også overføre parasitter. Vi har noget, der hedder Babesia og anaplasma og alle mulige ting, som de kan overføre. Og så kan man sige, at vi også er begyndt at få nye flodarter øh, i Danmark, som kan have ting, der er endnu værre end hvad vi er vant til. Øhm, Når du siger nye, er det sådan så nogen, der lige er kommet til landet, eller hvad? Ja, det er simpelthen nye fra Danmark. Øhm, hvor, og det, hvor kommer de fra? Ja, altså de kommer typisk, så er det nogen, der vi typisk kun har set i sydeuropæisk kontekst, men rigtig meget i afrikansk kontekst. Okay. Og det er faktisk noget af det, vi har et forskningsprojekt om lige i øjeblikket, der er, at vi studerer, hvad er, hvad er ruterne for de her flåder fra at komme, for eksempel fra Afrika øh, til Europa, mm -hmm. Sydeuropa, øh, der har vi en del, og hvordan kommer de så videre til Danmark, mm -hmm. hvad er det for nogen, øh, og hvad skal vi eventuelt være bekymret for øh, med dem. Mm. Øhm, og vi har, vi, har, vi har en slægt, som vi studerer meget i vores projekt her, den der hedder Jagtflåden. Mm -hmm. Den er faktisk modsat vores egen lille forholdsvis, synes jeg. I forhold til den her i hvert fald fredelige øh, skovflåde, mm. øh, så er den her faktisk, det der jeg tror det er derfor, man kalder den for jagtflåden, den er meget aktivt opsøgende efter sit offer. Så den kan simpelthen forfølge det, den nu gerne vil suge blod på øh, over længere afstanden. Øh, så den, den spotter sit offer og følger efter det aktivt. Ja. Hvad kan den smitte med? Ja, det er jo det. Altså, øh, vi har fundet ret få af dem i Danmark. Man har faktisk også for mange år siden fundet nogen på Bornholm. Og den findes engang i Sverige. Og man mener, at den kommer med øh, sandsynligvis med trækfugle. Det er sådan en flod, der kan sidde ret lang tid på sit offer. Mm -hmm. øh, så, så det er sandsynligt, at de kommer med trækfugle. Så sidder de simpelthen fast hele vejen fra Afrika. Ja. ja. Og hvis de så, altså de kræver jo lidt varmere forhold, end vi typisk har i Danmark. Men hvis det nu er et exceptionelt dejligt varmt år, ligesom 2018. Mm så er jeg sandsynligheden for, at de kan leve lang tid nok til, de rent faktisk skal finde, øh, finde nogle, øh, nogle værter her i Danmark, stor nok. Så man har fundet den på nogle heste og så videre engang. Men ja, den ting, mm. vi er mest bekymret for, øh, ja. men den er til ikke noget, jeg tænker, at vi ser i Danmark øh, heldigvis lige øh, med det samme. Det er det, der hedder Krim-Kongo-hemorræisk -Kong feber, eller krim kongo Fever. feber. Øh, og det er en. Så Særdeles øh, alvorlig virusinfektion. Øh, som det ligger lidt i ordet hæmoragisk, så det betyder noget med blod. Blod og ting, der brister. Så det er en af de der frygtelige viruser, hvor man begynder at bløde ud af Kropsåbningerne. Ja, præcis. Øh, Og den har en, en ret høj dødelighed, mm -hmm. øh, 10-40 procent. Det er meget højt. Det er rimelig højt, ja. Øh, og udover at man mener, at den her. Jagtflod den er både vektor, men også reservoir for den her, det vil sige, den er god til at have virus i sig, mm. så kan det også smitte direkte. Så hvis du først er i kontakt med nogle inficerede dyr, for eksempel noget kvæg, man havde et eksempel på en slagteriarbejder i Sudan, mener jeg, der var, som blev smittet den vej igennem og senere døde på hospitalet og fik faktisk smittet alle de sygeplejersker også, som, som behandlede ham, og de døde faktisk alle sammen. Så, øhm, wow, okay, den vil man helst ikke have, den der. Den vil vi slet ikke uh, have noget med at gøre. Uh, Hvorfor krim Kongo? Altså Kongo kan jeg forstå, ja, sådan, men det var, hvor, fordi, hvor kommer den, krim? Det er jo fordi, det var det sted, den første gang blev opdaget, og siden okay. har man så også fundet den i Afrika. Så ja. ja. Så den her flot, jagtflot, ja den kan simpelthen... Jeg forestiller mig ikke, at den ser en, og så løber efter en. Det er mere noget med, at den sikkert følger et duftspor, så, ikke? eller et ja. ja. Og men, så vil den... Ja. Men det, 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 det den er den lidt kendt for. Og vi, vi... Ja, hvis jeg må tillade mig at komme med en lille efterlysning... Ja, så, det må du i hvert fald. Så, så ja. har jeg taget med her. Og det er bare lige for at sige, at vi er meget interesserede i både den her flåde. Den er ret karakteristisk. Du ved ikke, om I kan vise ja. billedet, men Endelig den har faktisk... Ja, op bare hold op til er det, Hvad siger vi til det her, det hvordan det her kamera, Hvordan kører det Træerne? Toren? Der har vi så. Det er den, man ser her. Og, ja. Ja. og det er en af dem, vi er meget interesseret i at bruge i vores forskningsprojekt. Så ja. hvis I vil hjælpe os en lille smule med at gøre os klogere på, hvordan de kommer til til vores del af verden, mm -hmm. og hvad de har inden i sig, når de kommer. Ja. Vi tænker ikke, at de har den, jeg lige nævnte. Det er meget, meget sjældent. til det ja. Nej. Så man skal, man skal selvfølgelig passe på, at man ikke bliver bidt af dem, hvis man skulle være så øh, heldig, vil jeg sige. Og spot den, det er meget, meget sjældent, vi har dem. Nu kan jeg se, at den er jo ikke så... Hvad er den der? En 4 mm eller sådan noget? Altså, den er væsentligt større end vores skovflot. Ja. Vores skovflot er jo en lille i forhold til det her med mindre, ja, ja, ja. den har suget en masse blod. Altså, det her det er faktisk en, der ikke har suget blod endnu. Den bliver stor, når den suger blod, den der? Ja, og den øh, kan kendes øh, på, at den har de her ret lange ben, som er sådan stribet, ja. sådan lidt gul rødbrun stribet. Ja. Så jeg tror ikke, man er i tvivl, når man ser, at det ikke er en normal flot. Øhm. Okay, så hvis man ser en flot, som allerede før den har suget blod, er markant større, mm. altså de danske skovflåden er jo mikrolille, ja. som så har stribet ben, ja. så er det meget smart. Så kan man jo altid, så skal man lige sige til. Ja. Så kan man, alt, man kan altid bare skrive til mig eller til Bondo mm. eller til øh, anne Sofie af anne Stensgård, og ja. så øh, så tager vi den derfra. Ja. Og så skal man måske lade være med at, og bare, bare være med at blive bidt af den. Det skal man ikke. Ja. Det er jeg vil bare anbefale finde en eller anden beholder og få den i hurtigst mm. muligt og lukke. Ja. Ja. Hvad er den anden husflåden for en? Jamen, det er en anden flåd, som faktisk... Øh, ja, vi kalder den husflåden i Danmark, fordi den hedder Ripicefalus sangineus. Sanguineus, det er blod på latin. Og ja. det ved jeg, fordi at ja. jeg har spillet Magic Card. Nå. Og hver gang, der er noget med vampyr, så hedder de sådan noget Sanguine Vampire. Og så har jeg selvfølgelig ja. slået det op, og det er jo så, jeg ved ikke, om det er latin for blod, om det er... Det er det da nok, og det, det vil sige, det er dejligt at høre, man lærer. Hej, <laughs> ah, jamen, alle ja, skal spille Magic Cards. Ja. Ja, men, men huslåden, den hedder huslåden, så i Danmark kan den kun overleve indenfor. Men det kan den til gengæld fint gøre. Øh, den bliver også kaldt for på engelsk, dogtig eller kenneltig, for den tit findes sammen med nogle af vores øh, hundearter. Okay, ja. Så det er også der, hvis man kigger på sin hund og finder noget, der ikke helt ligner en almindelig skovflod, så kunne vi også være interesserede i det. Okay, og hvad er det, der er særligt ved den, hvor man tænker, okay, det der, det ligner ikke den, den almindelige Øh, er den den her er en smule rød. større, og så har den ja. den der rødbrune farve, hvor mod vores skovflod, de, er typisk, de ser selvfølgelig forskellige ud, og hunderne er helt ja. sorte mm -hmm. herop og så brunlig på bagkroppen. Ja. Øh, så, øh, så den ser også anderledes ud, men den er lidt bleger i det, og jeg tror, hvis man ser den, så vil man tænke, den ser noget anderledes ud. Større, lidt bleger Ja, og den er altså også det er udbredt rigtig meget i Afrika. Det er også en af de arter, vi studerer både i Afrika og i Europa. Øh, men er, altså, har spredt sig meget succesfuldt rundt omkring i hele verden. Men, men de er steder i verden, som vores, hvor der er lidt koldt, hmm. der kan den altså kun bo indenfor og overleve. Er du faldet over nogle parasitter, eller nogle af de her ø, organismer, du studerer, hvor der er nogle af dem, der simpelthen har stået ud som det skøreste, du har set? Eller nogle, hvor du tænker sådan, det her det er simpelthen for wack eller den her livscyklus det er simpelthen det er for det forstår jeg ikke, at du overhovedet kan lade sig gøre. Ja, mange gange synes jeg. Altså, nu nævnte jeg lige den der, den lille lever i som ja. jeg jo synes er syret, og slimbobler og halelarver og alt muligt. Ja. Øh, men altså det, kan man sige. Nu studerer jeg jo lige præcis de typer af parasitter, som vi også er interesserede i for sådan en sundheds Mm, øh, ja. Men der er jo masser af eksempler øh, ude i verden, som er vildt syrede, og man ikke ved, hvorfor det gør det, hvor det ikke går ud over hverken os eller vores husdyr. Og så, kan man sige, så er det typisk mest de rigtig nørdede biologer, der er rigtig interesserede i dem, men der er mm. virkelig nogle sjove øh, eksempler derude. Øh, svampe kan jo også være parasitiske, og der tror jeg, at alle har for nylig stæbtet bekendtskab med den igennem øh, the last of yeah, us, last yeah. of us og der findes jo svampe mm -hmm. af den altså hvad hedder den corticeps ikke? ja, ja. Øh, noget lignende øh, også på myrer mm -hmm. øh, i tropisk regnskov øh, hvor de også kan inficere øh, myrens hjerne og få den til at manipulere den til at kravle op også igen op og så sidde et eller anden præcis jeg kan ikke huske hvor mange centimeter det er <laughs> op i luften <laughs> hvor luftfugtigheden er perfekt øh, og temperaturen er helt perfekt for den her svamp til at kunne formere sig mm -hmm. og så laver den det der med at komme igennem myrens hoved og så eksploderer spredte alle de her svampelegemer som regner ned over myrens øh, stakkels familie som så også bliver øh, inficeret det synes jeg også at... det er så vildt det er fascinerende det er også det virker sådan ja det virker nærmest drakonisk men ja. på den anden side jeg vil også sige hvis jeg lige må slå et slag for øh... Parasitter. Nu kan vi høre, sådan at de gør jo sådan en masse ting, som ikke lyder som om det er specielt nice, og de sådan kan være nogle farlige og alting. Ja. Men altså hvis ikke der fandtes parasitter, hvad tror du, det ville betyde for, for verden så? Jamen, det ville være en helt anden verden, vi ville kigge ind i. På nogle punkter bedre, helt sikkert, for de stærkeste mennesker, der er inficeret med nogle af de her parasitter. Mm -hmm. Men nogle parasitter spiller jo også. Helt vitale roller, kan man sige, som en del af økosystemet, mm -hmm. som jeg lige nævnte, så mener man at en helt op til en tredjedel af livsformer faktisk har en eller anden form for parasitisk, kan man sige, livsstil. Mm -hmm. Og det glemmer man måske nogle gange at tænke på, at de også selvfølgelig har en positiv rolle. Ja. Men vi har bare selvfølgelig et fokus på dem, der ikke har, når vi arbejder med dem i en sundhedsmæssig kontekst men der er fokus på det nogle steder, altså ligesom vi bevarer, eller gerne vil bevare visse arter, vi er jo typisk meget glade for dem der ligner os selv, ikke? pattedyr osv så, så gælder det at alle pattedyr altså alle arter har jo som regel mindst en parasit der lever på sig eller i sig mm -hmm. og det er ikke alle der nødvendigvis har en negativ effekt på os man mener for eksempel at og det er noget der hedder hygiejnehypotesen, så jeg understreger at det er en hypotese mm -hmm. men det er at hvis man er eksponeret for parasitter øh, igennem sit liv så øh, giver det os en eller anden form for balance kan man sige i vores immunforsvar men når vi så har taget parasitterne væk fra vores, fordi i vores del af verden har vi jo været rigtig god til at mm -hmm. få udrydde alt skidt og, kravl og så videre vi mm -hmm. øh, har lige om, men altså den, øh, mm. den kender de fleste forældre nok, øh, har, går jeg ud fra. <laughs> ja <må det> ikke. <laughs> og der er faktisk også mange der er, voksne, der er inficeret med børneorm, de er bare ikke klar over det. Det er bare tabudægter, man Æ, går og snakker nej. Ja. Mm. <laughs> øh, Men det man mener er, at øh, fordi vi ikke har øh, de parasitter hos os længere, så skaber det en ubalance i vores immunforsvar, som skyder efter noget, der engang var der evolutionært set, mm -hmm. øh, men som nu er væk, og det mener at man kan være en af grundene til at vi har de her såkaldte autoimmune sygdomme som vi har, sådan noget som psoriasis og og der er også, hvad hedder den krons. Man mener måske at grunden til at man får de sygdomme hyppigere øh, i vores del af verden, kan være fordi at vores immunforsvar laver en lidt en overreaktion øh, på noget der ikke længere er der, men som historisk øh, evolutionært har været med os. Okay, det er simpelthen spændende, så Vores immunsystem har en eller anden respons, okay. som har været der, fordi at sådan der har altid været parasitter, ja. og så pludselig så parasitterne, de er væk, dem har vi fjernet, ja. men responsen den vedbliver, og så ja. i stedet for at den er møntet på parasitterne, som ikke er der, mm. så bliver den møntet på os selv. Ja. Det er en spændende hypotese. Ja. På en eller anden måde der er det jo også det, hvor sådan som sagt det er en hypotese, og vi ved ikke om det passer nu, men et eller andet sted mm. der vil det jo faktisk give mening. Ja. Altså jeg vil i hvert fald sige, det er en hypotese, men, men jeg tager det meget afslappet, når mine børn har børneorm. <laughs> ja. <laughs> og der, der, det er jo typisk, at jo folk bliver sådan helt, at det er frygteligt. Og jeg sådan tænker, at det er frygteligt, fordi det kan være meget generende for børn, så selvfølgelig skal man af med dem. Øh, men når det så er sagt, så, øh, de gør, så gør de jo ingen skade. Nej. De... Og det, der er jo ja. mange, der lever med dem uden at vide det. Mm -hmm. øh, og det er sikkert fint. Så værre er det faktisk ikke? Nej. Jeg har et spørgsmål til det med parasitter, fordi sådan, som jeg ser det, så det vil jo give bedst mening som for en parasit, langt hen ad vejen i hvert fald, hvis den skal være i os i lang tid, eller sådan, den er jo afhængig af sin vært, så kan man ikke sige, at det nogle gange er lidt dumt, at de her parasitter, ikke at det er et bevidst valg, men er det ikke lidt dumt evolutionært set, at de har udviklet sig hen i en retning, hvor de slår deres værte ihjel? Jo, det kan du sige. Øh... Det hænger nok lidt sammen med, at der er jo forskellige strategier. Mm. Øh, og man må tænke på, at for en parasit, ligesom for en virus eller en bakterie, eller for os alle sammen, så handler det om at videreføre slægten. Mm. Øh, det er selvfølgelig klart, at hvis du er sådan en orm her, som er afhængig af at leve ind i os, og lige tage lidt af vores blod og så videre, mm. øh, men den er jo ikke interesseret i, at vi dør, fordi så dør den selv. Præcis. Øh, men man kan sige, hvorfor malariaparasitten, hvorfor slår den så så mange ihjel, som den gør? Mm. Og der kan man sige, det, der er formålet der øh, for parasiten, det er, jo flere øh, parasitter, der er i blodet, jo større er chancen for, at der kommer en myggestikker og får den viderebragt. Mm. Men der er lidt et trade-off der, fordi jo flere, øh, man kan sige, parasitter, der er i blodet, jo større er risikoen også for, at verden dør. Yeah. Men, for malariparasitens synspunkt er, at der handler det mest om, at den skal øge sandsynligheden for at komme videre med en myg. Mm -hmm. Og det må så have været en evolutionær fordel, til trods for, at den slår verden ihjel, at komme ud med at have så mange parasitter i blodet som overhovedet muligt. Ja, det er jo en god pointe, det med, at hvis det ikke gav mening evolutionært set, så var det ikke kommet til at ske. Nej. Der er jo vel også en funktion, de har, nogle af de her parasitter. Nu nævnte du selv det med de her cordyceps svampe ja. øh, blandt andet, som vi ser i ja, specielt tropisk regnskov, hvor de meget går på insekter og spindler og så videre. Og man kan sige, at nogle af de her bestanden er for eksempel myrer. Der er ekstremt mange af dem. Altså, der er helt latterligt mange myrer. og ja. det er som om, altså, ja, der er myreslugere og diverse dyr, som render rundt og spiser af dem, men det er tydeligvis, så kan de ikke gøre stor nok indhug i bestanden. Og der kan man sige, hvis der kom for mange bladskærmyre for eksempel, ja. så lige pludselig så begynder de altså, så begynder man at se et selvmål, fordi så mm. fordi de simpelthen taget for mange blade fra de her træer, som de afhænger af, og så vil de jo på den måde sådan lidt ja, fjerne fundamentet for deres egen ja. overlevelse. Hvis så der kommer en svamp, som lige nakker en masse af myrerne, ja så er bestanden de pludselig under kontrol, og så på den måde, så er der sådan en balance, så det kan blive ført videre, ikke? Yeah. Så det er næsten som om, at hvis man ser det for det enkelte myreindivids skyld, så er den svamp der, mm. den er ikke så nice, men hvis man ser det for artens overlevelse skyld, så er den svamp faktisk ret smart at have, yeah. hvis det giver mening. Ja, yeah. det, det kan man godt sige, at det giver mening. Altså alle alle arter lever jo, kan man sige, normalt. Øh, forestiller vi os altså i hvert fald en eller anden form for balance med hinanden. Men, men det er klart, at nogle gange, så sker der ubalancer. Mm -hmm. øh, og det er blandt andet en af de ting, som, som klimaforandringer også gør ved systemet. Eller hele tiden den måde, som mennesker, kan man sige, påvirker øh, hele vores klode. Vi er jo så ekstremt mange, så... Man kan sige, at de tipper nogle gange de har balancer i forhold til, at i virkeligheden så var det smart, at lige var den og den og den, og det hele blev holdt mm -hmm. sådan lidt i tjek. Øhm, men det vi for eksempel ser, når vi snakker sygdomme og vægtserborgende sygdomme, det er, at vi måske går en virkelighed og en fremtidig møde, hvor det kommer til at spille en større rolle. Og det handler blandt andet om den måde, øh, som mennesker øh, opfører sig på i verden. Vi dem, der forårsager for det første klimaforandringer. Mange af de her sygdomme kan godt lide at det er varmere. Mm -hmm. øh, vi ændrer også rigtig meget på naturen, øh, som du ved. Og i den øh, proces bringer vi også nogle gange nogle af de arter tættere på os selv, som i virkeligheden ellers havde, kan man sige, levet i, i fred, havde sagt fred og ro, øh, i andre systemer, hvor mennesket egentlig ikke var involveret i det. Mm -hmm. Men vi fylder meget også af vores husdyr nu. Så hvis man er en parasit, eller man er en vektor, så er vi jo en enormt stor og oplagt ressource, pludselig at kaste sig over. Så mm. derfor så ændrer tingene sig, og, og det er ikke nødvendigvis sådan, at, at den balance, man kan sige, hvis, altså, det er måske lidt utopisk at snakke om, der nogensinde har været en balance, fordi alting har altid været dynamisk. Mm. Øh, men jeg vil sige, den måde, som mennesket har ændret øh, på jordkloden på øh, de seneste par 100 år, har jo været markant og meget voldsom, og det gør, at vi ser også Sjovt, altså ikke mærkeligt nok, øh, ændringer i sygdomsmønstre og udbredelse af sygdommen. Ja, det er så også. Nu nævner du også vores husdyr. Ja. Og så er der jo det, men så kommer jeg til at tænke på det der klassiske bar -om paper der kom ud der i 2018, hvor man kigger på, du kender godt, når du ser det, det med, hvordan er biomassen, altså vægten af pattedyr og fugle, det er Nå, fordelt. ja, ja. Hvor man kan se, hvad er det sådan, hvis man kigger på vores, øh, de... Pattedyr, vi har som vores husdyr, det er så primært kvæg og svin, og så geder får, kameler, heste, æsler, så udgør de sammen med os 96 procent af biomassen, ja. altså af vægten af pattedyr, hvor de vilde pattedyr så kun nu udgør 4 procent. Ja. Ud af det her, der udgør mennesker så, vi udgør 36 procent af al vægten af pattedyr på planeten, og vores husdyr udgør så 60 procent. Ja, præcis. Og hvis vi kigger på fugle, så udgør, hvor de fugle, vi har i fangenskab, de udgør 70 procent af alt fuglevægt på planeten. Ja. Så man kan sige, at på den måde, så har vi gjort det til en planet, der er domineret af os og af de dyr, øh, som vi har. Og så er det jo så det, altså i og med, at man har gjort det, så har man så også skabt ret gode kår for de parasitter, som lever i de dyr, som vi har mm. og i os. Er det sådan, det skal forstås? Ja, både og, det kan man sige. Øh, men, men man kan sige, hvis, hvis der før havde været en stor diversitet af forskellige øh, lad os sige, vilde arter og dyr, som har haft. Altså, der findes jo over 100.000 vis af virus mm. ude i den vilde natur, som vi ikke engang har beskrevet endnu. Mm. Masser. Øh, men de øh, har måske typisk været nogen, der færdes i kan man sige, områder, hvor vi ikke var så meget. Mm. Øh, og der har de måske tilpasset sig at leve øh, med de arter, der er der, men efterhånden som mennesker, kan man sige, rykker tættere og tættere ind i deres habitater også, mm -hmm. og kan man sige, udrydder mange af de dyr, som de normalt øh, ligesom færdes i, så er vi der lige pludselig. Mm. Og så sker der jo ligesom for eksempel covid, sandsynligvis også, var. Mm -hmm. Og nu kommer vi tæt på, lad os prøve et menneske. Og så skal der jo ske en eller anden form for tilpasning Covid havde jo også tilpasset sig øh, stille og roligt. Øh, øh, så, så, så vi kan man sige, det er sådan lidt en, en form for russisk roulette, hvor vi sandsynligheden for, at vi kommer tæt på en virus, som vi ikke ved hvad er og som er farlig for os stiger. Jo flere vi er, jo tættere på, vi kommer der, hvor kan man sige den vilde natur og de vilde virus, hvis man kan kalde dem det, mm -hmm. har været før. Det er zoonoser, vi snakker om her, ikke? Ja, det er zoonoser. Altså sygdom overført fra dyr til mennesker. Ja. Så kan man også sige, at det vi gør med at tage rigtig, rigtig mange dyr og putte ind på meget, meget lidt plads, ja. når vi har for eksempel ja, mange, altså den måde, vi dyrker vores intensiv landbrug, det forestiller mig at skabe ret gode kår for, hvis nogle af de her viruser, de ligesom skal, eller virer, de skal mutere, og hvis de skal sprede sig. Ja, man kan i hvert fald sige, det er klart, at altså jo flere både mennesker og dyr, vi har på færre arealer, jo større er sandsynligheden for, at en virus virkelig kan, kan sprede sig. Og det er jo så også en ting, vi, nogle af de ting, vi kæmper rigtig meget med. Vi kæmper meget med antibiotikaresistens, øh, fordi vi bliver nødt til at bruge en hel del antibiotika for at sikre os, at vi ikke har spredninger. Mm. Øhm, og det er noget, jeg også, kan man sige, noget, vi også har forsket i på et tidspunkt, hvordan, kan man sige, at en højere diversitet af for eksempel dyrearter og plantearter faktisk virker en lille smule som en form for buffer eller svamp imod sygdomsrisiko. Mm -hmm. Og det har vi faktisk undersøgt blandt andet med med sneglene. Ja. At hvis vi har altså PrecisionHawk, den, den har jo valgt en snegleart, som er en, øh, en robust snegl, vil jeg sige. Den ligner det ikke vel, men altså i den forstand at den er sådan i den forstand at, at hvis man nu gør det Ja. som man jo gør nogle steder og tænker, nu vil vi udrydde de her snegle. Mm -hmm. Så spreder vi noget molluskesid, noget gift, mm -hmm. for ligesom at sige, nu skal vi af med den. Men altså, den slår jo alle arterne ihjel, mm -hmm. øh, når vi bruger det. Øh, og det vi så ser typisk, altså de kommer jo igen, snegle er jo ligesom mygge og alle mulige andre trælseinsekter, <laughs> øh, så er de jo ret gode til altid at bounce back eller komme tilbage til os. Ja. Så når de kommer tilbage, så er det typisk den slags her mm -hmm. snegle. Men ikke de lidt mere sjældne øh, eller andre typer af snegle, der kommer tilbage først. Det er altså, de, man kan sige, de mest sensitive, de rører i svinget? De rører i seng, og så bliver det jo faktisk værre, fordi nu har vi kun de snegle, som er rigtig gode, ja. meget kompetente til at overføre parasitten, mm -hmm. og ikke de andre snegle, som faktisk har vist sig, det er i hvert fald nogle studier, det har vist, også kan absorbere parasitterne, mm -hmm. men parasitten kan ikke fuldføre sin livscyklus inde i den snegle. Så det er sådan en dead-end host, kalder mm -hmm. vi det også, hvor den diversitet af andre arter, der har været i systemet, faktisk lige præcis virker som en form for en beskyttelse mod rigtig stor spredning. Men hvis du kun har én art, så er vi tilbage til det der med mangel på diversitet. Hvis du kun har én art, og det er den art, vi ikke er interesseret i, f.eks. den her snegl, så stiger simpelthen risikoen for, at mennesker kan blive smittet. Fordi parasiten har nu, og den her snegl har jo ikke noget konkurrence længere heller, så den kan også, kan man sige, blive flere og flere. Øh, og på den vej igennem, kan man sige, så, så, øger, så øges risikoen for at blive smittet. Men hvis vi har den en sneglefagne, som er meget mere divers, så har vi en form for svamp til at opsuge nogle af de her parasitter, så de ikke ender øh, i mennesket. Det der, det synes jeg er rigtig interessant, fordi det er jo i virkeligheden lidt en form for økosystemtjeneste, der er tale ja. om her. Og tit, når det der kommer med, at nogen siger sådan, hvorfor kan vi ikke udrydde den her art? Den er irriterende. Ja. og man siger, at det er fordi, at vi ikke ved, hvad det betyder nu, hvis vi udrydder den, der kan det her være et argument for, at man skal bevare så mange arter som muligt, fordi mm -hmm. så altså får vi de her for at sige det med et, et pænt sådan lidt biologfagligt ord, så får vi det, man kalder resiliente økosystemer ja. som kan stå lidt imod, hvor man kan sige hvis du har et eller andet økosystem, hvor der er én snegl, én ja. sneglart så hvis den sneglart, den er god til ligesom at facilitere den her spredning af en parasit, så er man altså fucked fordi der er ikke andre sneglearter, der ligesom Nej. så kan gøre at det en modsatrettet effekt. Ja. Så på den måde der er det bare endnu et godt argument for lige sådan... Lad være med at udrydde arter. Vi ved ikke ja. helt, hvad det betyder. Det, det er en farlig leg. Det kan det i hvert fald være. Øh, jamen, det er der ikke nogen tvivl om. Altså, og vi ved typisk kun meget lidt om, hvad det egentlig er, der foregår i de der meget komplekse netværk af interaktioner mellem arter. Og selv når vi begynder at kigge på arter, som... Øh, som også kan fremkalde sygdom hos os, fordi så har vi selvfølgelig med god grund en tendens til at fokusere på den side, kan man sige, at historien kun. Men det er vigtigt, synes jeg, at man ligesom får kigget på, på hele økosystemet, af arter som indgår og hvad deres forskellige roller er i systemet. Vi skal til om lidt, så skal vi til at snakke lidt om og det bliver det sidste vi kommer ind på med fremtiden. Altså hvordan ser det ud? Hvordan hvis man skal komme med lidt bud på, ja, hvordan kommer det til at se ud i forhold til klimaforandringer, parasitspredning og sådan noget, og det skal vi, ja, som sagt lige runde. Men først vil jeg gerne lige høre, har du nogle af de her ting, du har taget med, som vi ikke har været inde på endnu? Ja, det har jeg faktisk, og nu snakkede vi jo lige om det der med udrydde arter. Ja, har du en art med? Øh, den er ikke uddyd, men den er i øh, sundhedsmæssig forstand, og oh, det var ikke den der er den, det, der hedder eradicated. Okay, hvad har vi her? Ja. Så den er faktisk sjældent, den Ej, du har der. Det skulle sgu da lidt kopnudels, du har taget med her. Ja. Nej, hvor lækkert. Ja, mine børn så den også på sofabordet i morges, og var sådan, nej, hey, hvad er det? Indtil de fandt ud af, hvad det var. Øh, jamen Det der, det er, det er orme af den art, der hedder, ja, ikke en latinsk navn, men det er, det er gineorme. Og den øh, er en meget, meget lang orm. Du kan næsten fornemme det, hvis man ruller den ud, ja. så kan den være næsten lige så lang som et menneske. Og den øh, er lige præcis en orm, der har i høj grad boet i mennesker tilbage i, tror jeg, 80'erne. Der var der flere millioner tilfælde. Nu er vi heldigvis nede på meget meget, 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 meget få tilfælde om året. Så helt udryddet er den ikke, men den er inde i din krop øh, som voksen. Den bor rundt omkring de systemer, kan komme helt ned gennem dit ben. Øh, og den har, den har, også, har også en særlig usykkels, den har faktisk øh, kuppet poder, hvad de hedder. Øh, blæksprutter? Nej, øh, undskyld. Øh, den her, øh, de små øh, vandlopper. Nå, vand, nå <laughs> ja. Og <ja. laughs> det havde været sejt, hvis det også var blæksprutter. Ja, nej, der er sikkert også et eller andet. Ja. ja, det er helt sikkert. Øh, og øh, og når man så drikker vand med de her vandlopper, som er inficeret, så får man så den urm der. Men, men det var en livscyklus, der var ret let at stoppe, fordi faktisk så, øh, så skal folk jo bare sige deres vand i et simpelt stykke stof, og så får du i vandlopperne væk. Og det er en af grundene til, at den faktisk har været let. Hvad sker der, hvis man, får, hvis man får sådan en dag ind i sig? Jamen så har man den, og så vokser den jo op og bliver stor. Og så øh, det, der er rigtig ubehageligt ved den, øh, det er ikke noget, man vil ønske for nogen at være inficeret med den orm det er, at den så bryder igennem din hud på et tidspunkt, når den er klar til at lægge æg. Øh, så borer den så simpelthen ud igennem, øh, typisk i fødderne, for den skal ned i noget vand, så den kan finde, øh, at de der øh, hvad hedder det, æg kan komme ud steder hvor der er de her ja, vandlopper. Øhm, og det er meget smertefuldt, øh, og forårsager se selvfølgelig en masse frygtelige betændelse. Øh, men så stikker den simpelthen bagenden ud igennem din hud, hvor er typisk de nedre dele af benene, hvor du er i vandkontakt og begynder at lægge æg det er rigtig, rigtig ubehageligt. Og det, man så typisk har gjort før i tiden, når man så skulle slippe af med den, så har man på nødt til at rulle den op på en pind forsigtigt, en lille smule. Altså træk den ud? Så man træk den meget forsigtigt ud, fordi hvis den brister, du kan forestille dig, hvis du har så stor en organisme, en fremmed organisme inde i din krop, hvis den brister, så får du lige pludselig en enorm også reaktion fra dit immunforsvar som gør, at det, det skal man helst undgå. Øh, fordi den gemmer sig jo ellers for immunforsvaret. Øh, men ikke, hvis der går hul på den. Øh, så den skal rulles meget forsigtigt ud af huden. Øh, og det har man set nogle af de der pinde, som folk så går rundt med, øh, hvor den her orm er i gang med at blive rullet ud. Meget ubehagelig orm. Så jeg vil sige, at ja, altså, vi de, de... man... der er jeg måske ikke så ked af, at det er noget, vi, vi er gået efter at udrydde. Sådan. Altså, så kommer man rundt med pinden i noget tid, eller Hvor lang tid tager ja. det at rulle sådan en ud, så? Det skal jeg ikke kunne sige. Altså heldigvis er det jo meget sjældent efterhånden, men, men det kan tage lang tid, for du kan kun tage et lille stykke øh, ad gangen. Øh, så meget ubehageligt. Man mener faktisk, øh, muligvis, jeg ved ikke, om du kender det der lægesymbol, med, ja, med staven st med, og med slangen der, omkring, ja. og at kunne det være den? Fordi det er jo en, noget, man har set igennem historien i meget lang tid, det der med at rulle ud. Jeg synes, at Guinea, ja. om, oh, det synes jeg er et rigtig godt navn, fordi at der er så mange Guinea'er. Ja. Der er Guinea Bissau, Equatorial Guinea, Papua ja. Ny Guinea, Ny Guinea. Ja. Filippinerne plejer at hedde Tysk Guinea. Ja. Der er Guinea overalt. Ja. Så der er den jo, det er jo meget smart, så kan ja. man sige. Så er der jo fri leg i forhold til, hvor den kan komme fra. Og gu guinea pigs. Guinea pigs også, ja. ja, ja. God gamle marsvin. Ja. Det er overalt. Ja. Nå, den lyder godt nok... Øh, ja. Den lyder klam. Den er rimelig klam. Så, Men vi har et sjældent eksemplar her stadigvæk, som vi nu har i vores samling. Og den var fra 93, kunne jeg se. Ja, den er samlet af nogle af mine, øh, ja, det er så mine tidligere kollegaer mm -hmm. øh, på det, der engang hed Dansk Bilharciose Laboratorium, som arbejdede med lige præcis færskvandsneglene og <laughs> parasitterne. Der er og... så mange fremmede i dag, det er ja. fedt. Mm. Ja. Er alle dem, du har herovre i reagensklassen, er det alle sammen malarmyg? Ja, det er det. Øh, nu var det jo lige præcis dem, jeg var mest interesseret i under ja. min PUD, så det var dem, vi samlede. Så der er det. Der er to forskellige arter, tror jeg. Ja. Anopheles funestus ja, og Anopheles gambiae. Og det er jo, kan man sige, tropiske arter, eller subtropiske arter, som findes øh, primært i Afrika. Det er ikke noget, kan man sige, vi har øh, i vores del af verden. Jeg fandt faktisk ud af noget ret spændende på med mit speciale. Der lavede ja. jeg jo analyse på flagmuslort fra øh, Mauritius, ja. som jeg var rundt og samle, var nogle insekter, hvor flagmus, ja. den der hedder Acetalobus, Momoptorus som du selvfølgelig kender, korttaltet <laughs> mauritiske flagmus, ja. og der kunne jeg se på DNA-analysen af deres lort, at øh, de spiste faktisk malariamyg. Ja. Og så kunne jeg jo komme og sige til Miljøministeriet i, øh, på Mauritius, i Mauritius, at prøv at høre, den her øh, flagmus, som I giver ret dårlige kår nu, hvor at, altså, den er kraftigt nedadgående bestanden, den stopper faktisk spredningen af malaria, hvis det skulle være der, hvis ja. det kom hertil. Øhm, og det er nu de så, men stadig, jeg, jeg fik da sagt det. Ja. Jeg kunne da påvise det. Ja. Okay, hvis vi lige kigger på nu, øhm, i forhold til hvordan at de her, øh, både parasitterne, men også måske næsten vigtigere, deres vektorer, de kommer til at sprede sig i fremtiden. Ja. Hvordan ved man det? Hvordan forudsiger man de her ting? Jamen, øh, det kan vi gøre, og det undersøger vi på forskellige måder. Mm. Øh, nu kom jeg lige til at tænke på, at jeg skulle lige nævne, at vi har faktisk malaria -myg i Danmark, bare ikke den her art. Vi har malaria-myg? Ja, det har vi. Den lille og den store malaria -myg. Så alle, kan man sige, myg af den såkaldte slægt, mm. kan faktisk transmittere malaria, og har også gjort det i Danmark. Så vi har haft malaria. Øh, i Danmark øh, for lidt over 100 år siden. For over 100 år siden? Ja. Det, der hed øh, den lollandske feber blandt andet, for det rasede meget på Lolland. Øh, man vidste ikke på det tidspunkt, det var malaria, men, men det har man efterfølgende fundet, at det, det var malaria, og det er malaria. Den det, anden. det slap vi af med, eller hvad? Ja, og så er vi jo lidt tilbage igen til det der med, øh, hvorfor tror vi, der vil komme mere væk flere, flere vægt til syd sygdomme, når det bliver varmere, fordi der var der i hvert fald koldere for 100 år siden. Mm. Så, så klimaet er selvfølgelig ikke den eneste... Øh, faktor. Øhm, men den som som overførte malaria dengang i Danmark for 100 år siden, den store malariamyg, den er faktisk ikke længere så glad for at suge blod på mennesker. Nå. Så den har besluttet sig for, at det øh, gør den ikke mere. Øh, det var da fint, ja, Og så har vi heller ikke så mange tilbage af dem, som vi havde dengang. Vi har jo ligesom Tørlagt vores land, kan man sige. <laughs> ja, det har vi klaret rigtig godt. <laughs> ja, så, øh, så de steder, øh, hvor der var, de var i store mængder, er det ikke så meget mere. Og så har vi kan man sige, en helt anden omgang med vores husdyr i dag. Altså, vi bor ikke fuldstændig tæt på dem, så øh, de er ligesom typisk isoleret i en stald Og vi bor ja. i nogle meget tætte huse et andet sted. Så, så vilkårene har ligesom ændret sig ret drastisk. Og så fandt vi jo også ud af, at vi kunne behandle det. Og mm. Det er kun et meget kort tidspunkt om året i Danmark, mm. hvor det er varmt nok til at malaria øh, kan formere sig. Og det er sådan, måske et eller andet sted nøglen til, hvorfor er det, vi tror øh, eller ved, at der kommer øh, i hvert fald ændringer i udbredelsen af vægt- sygdomme med klimaforandring for eksempel. Det er som fordi, at ja, en myg er jo det, vi kalder for et, øh, et vekselvarmt dyr. Mm -hmm. Dens temperatur indeni varierer med temperaturen udenfor. Yeah. Og nogen kan rigtig godt lide det rigtig varmt, øh, og de fleste af de her sygdomme ser vi faktisk også i subtropen og tropen, hvor der er varmt, så de kan have en livscyklus, der kan vare hele året, og det samme gælder så de parasitter, der er indeni. Ah. For de er også afhængige af den bestemte temperatur. Mm -hmm. øh, og det kan vi faktisk øh, øh, måle. Vi kan lave eksperimenter. Det gør vi fx meget med vores snegle her, mm -hmm. hvor vi udsætter dem for forskellige temperaturer, og vi inficerer dem med parasitter, og så måler vi. Hvor lang tid går der, før parasiten er klar mm -hmm. til at smitte et menneske? Ja. Og hvor mange kommer der ud? Og der er en meget nøje, kan man sige, funktionel sammenhæng mellem temperaturen og det. Mm -hmm. Det er sådan, at øh, der er en optimal temperatur, ja. øh, som typisk ligger lidt over, eller noget over de temperaturer, vi gennemsnitlig har i Danmark. Det er sådan noget, 25-26 er sådan helt optimalt for, mm -hmm. for udvikling af parasitter. Rigtig mange dyr elsker jo den temperatur. Mm -hmm. øh, og det er jo klart, at efterhånden som temperaturen i vores del af verden bliver varmere og mm. mere og mere kommer til at ligne det her, jo større kan man sige bliver øh, chancen i hvert fald for, at nogle af de her parasitter og vektorer kommer til at trives øh, også under vores forhold. Øh, klimatisk som ellers jo, vi er lidt velsignet med at have vores kolde vinter stadigvæk, mm. som gør, at det ikke kan lade sig gøre hele året rundt. Men de ændrer på sig udbredelsen, og klimaforandringerne er helt sikkert en vigtig del, en vigtig brik, kan man sige, det puslespil. Og det ved vi, fordi vi ved, hvor direkte en sammenhæng der er mellem temperaturen og hvor succesfuld en parasit er i forhold til at formere sig og overleve og smitte, når det mm -hmm. samme gælder vektorerne. Jo varmere der er, jo flere myggestik kan nogle af de her myg fordele ud. Mm -hmm. Og faktisk med vores vores ven her, <laughs> ja. som jo også er... Dem, der er, og seks sex inde i en hele livet. Ja. ja, de nu ikke lige den her art, men en anden af skistosomen fra Afrika. Den opdagede øh, man øh, pludselig i, i Sydfrankrig øh, omkring 2015, mm. hvor der var nogle... Øh, ja, det var faktisk, jeg tror faktisk, der var tyske turister, der havde været taget til Korsika, hvor man har sådan nogle rigtig lækre ferskvandsindsøer, som man sådan helt, jeg ved ikke, om du har været på Korsika. Nej, men Nej. jeg ved det, der Napoleon har fra. Ja. ja. det er også spændende. Ja. <laughs> <laughs> men det er i hvert fald meget lækre, øh, sådan, som folk kommer, turister fra hele Europa, bader i de der søer der, mm. fordi de er sådan lækre blå laguner-agtige. Troede de. <laughs> ja, og så pludselig så fik de jo nogle symptomer, og normalt vil man jo, hvis man går til lægen og siger, så siger de, at du, du har de her symptomer, har du været... Har du været ude at rejse nogle eksotiske steder? Har du været i Afrika? Og så, så siger de nej, og så kigger man jo ikke efter ting, man normalt kunne finde de steder. Det er klart. Så, så det, der gik lidt tid, før man fandt ud af, hvad det var. Mm. Og det var faktisk øh, infektion med schistosomormen. Og de Shit. havde aldrig været ude at rejse. det vil sige, hov, mm. der sker noget her. Det vil ja. sige, at parasitten ja. må kunne fuldføre dens livscyklus her, hvor vi normalt ikke ville sige, den kunne. Vi vil sige, det var for koldt. Aha. Øh, men det er sket nu, så den har fået etableret sig. Den bruger øh, de lokale snegle, sneglene var til stede, øh, og så har den, kan den altså faktisk overleve vinteren igennem, så den har en transmission der er ongoing på det sted uden at der behøves øh, at komme kan man sige, ting ind øh, fra Afrika. Men den stammer oprindeligt fra Afrika. Man har kortlagt den genetisk, og det viser at være en hybrid imellem en menneskeart og en art, der også inficerer kvæg, mm -hmm. øh, som stammer fra, fra Vestafrika. Men nu er den altså i Sydeuropa. Okay, så der er jo lige så, hvis man nu lige går ud, man har været en tur på Korsika for eksempel, og man så lige pludselig øh, pisser blod, så kan man jo, når man går til lægen, sige, at jeg tror måske, jeg har skitto <laughs> Ja, Ja, hvorfor ikke? Altså, jeg tænker faktisk, der nok er nu er det Corsica, altså hele luppen nu er zoomet ind på Corsica. Jeg vil sige, at det er meget få tilfælde, vi har om året, så jeg vil ikke have søvnløse nætter over det. Jeg tænker, at der er andre ting, jeg måske eller vil flot bid, for eksempel. Jeg er ja. mere bekymret for. Ja. Men, men ja, altså, det siger noget omkring, at øh, efterhånden som det bliver de her par få grader varmere mm. i vores del af verden, så øger vi bare, kan man sige, det vindue, der er for at hvis der ankommer ting, at de faktisk kan etablere sig mm -hmm. og blive boende, kan man sige. Fordi ellers ville vi jo sige, at altså, hvis der kommer øh, malaria til Danmark, f.eks. folk, der er ude at rejse. Jeg har selv lige været i Kenya, og jeg har lige taget min sidste malariapil her mm -hmm. til morgen, faktisk. Mm -hmm. Sådan. Øh, ja, og vi tilfældigvis kommer til at ligge et eller andet sted, hvor den store malaria beslutter sig for, at det alligevel er lækkert og suge blodet på mennesker. Ja men så er sandsynligheden for, at den får fuldført den livscyklus uendelig lille, kan man sige. Så mm -hmm. det er bestemt ikke noget, vi, øh, vi går og tænker, at scenarie, øh, der skal det simpelthen være varmere, og, hvor, og de andre forhold skal være mere til stede, end det er nu. Mm. Men der er masser af andre, f.eks. myggeborgene, øh, sygdomme, som vi i høj grad øh, nu ser hyppigere og hyppigere i Europa, øh, de er typisk ikke øh, relateret til de her anopheles Øh, altså, Malarmykken. Nej, ja. men det er en slægt, der hedder Aedes. Mm. Og øh, den sådan mest notoriske lige pt i hvert fald er den for dem. Det er den, der hedder. Denke. Ja, den, der kan overføre denke blandt andet. Øh, det er af mm. Aedes albopictus. Ja. Og det er en enormt succesfuld invasiv art. Øh, det stammer fra Sydøstasien. Øh, og den er ret tilpasningsdygtig. Øh, den kan faktisk sagtens tolerere sådan en rimelig kold temperatur, mm -hmm. øh, og den har været utrolig succesfuld i forhold til at sprede sig. Øh, den spreder sig, og det er sådan en anden del, kan man sige, af ligningen eller puslespillet. Hvordan kommer de så overhovedet rundt? Hvordan mm -hmm. kan den komme hele vejen fra Sydøstasien og så sprede sig i Afrika, Europa, og USA? Øh, og en af de ting, Øh, den gør det med, det er for eksempel den globale handel, øh, mm -hmm. som vi har øh, i stor grad. Mm -hmm. Sådan noget som øh, brugte bildæk, som man handler også med. Og så ligger den selvfølgelig vandet vandet i Ja, der er ja. lidt vand i, og der kan den lægge æg. Øh, ja. Og de æg, de er ret modstandsdygtige, så der kan den komme vidt omkring. Jo. Man har også fundet ud af på et tidspunkt, at der var sådan, det ikke, ikke længere, men der var sådan en trend på et tidspunkt med sådan nogle lykkebambus. Mm -hmm. Jeg ved ikke, om du kan huske dem selv, Så skulle man få sådan nogle til pynt. Nå, den hvor der tog sådan, ja, så stod de og bambus, en lille smule. Ja. Ja, ja, ja. Og der har man også fundet ud af, eller, at der har de også kunne have været ind og lægge igen i. Og de blev jo også solgt over hele verden. Øhm. Hvis vi lige kigger på Danmark, ikke? Ja. Altså nu snakker vi jo det før med sådan uh, resiliente, intakte økosystemer. De er gode til at stå imod, hvis der kommer invasive organismer og alt muligt, der vil spæde sig. Ja. Og der kan man sige, der er vi lidt dårligt stillet i Danmark, fordi vores økosystemer er jo ikke ligefrem intakte. Altså, vi har meget, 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 lidt natur, og den natur, vi har, er et super lav kvalitet, og vi har en masse organismer, som er, ja, ikke ligesom er i favorabel tilstand. Så man kan sige, ja. hvis nu, og det ser vi jo nok, nu er det jo lidt med, om temperaturen kommer til at stige eller falde i Danmark. Det er jo lidt med, hvordan det går med golfstrøm, så. Det kan også være, at det bliver røvkoldt. Det kan vi jo ikke vide. Vi kan ikke spå. Men hvis nu, at det bliver meget varmere i Danmark, ikke? Ja. Hvordan vil du så skyde på, hvordan vil du gætte på, at det kommer til at se ud i fremtiden? Altså, hvordan kommer det til, hvis man siger, at det er sådan de vektorborne parasit sygdomsbilled mm. i Danmark, og det kommer, også, det kommer til at blive det sidste spørgsmål, vi når, men det er noget, ja. jeg også er lidt er nysgerrig på. Ja, altså, det, det er selvfølgelig et spørgsmål, som øh, jeg tit får, ikke? Hvad det kommer, kommer der nu mig. til at ske med ja. temperaturerne? Øh, og altså vi kan jo lave forskellige scenarier, og det er også en af de ting, som vi arbejder meget med. Vi udvikler matematiske og statistiske sådan, prædiktionsmodeller, mm -hmm. baseret blandt andet på de eksperimenter, vi laver, og data, vi samler ind fra hele verden. Mm -hmm. Hvor findes de nu? Hvordan hænger det sammen med temperaturen, hvor det er nu? Men det er ikke kun temperaturen, det er jo også noget, som nedbør. Yeah. Øh, og nedbørsmønstrene ændrer sig jo også med klimaforandringer, som du ved. Mm -hmm. Og... Øh, det, vi jo har set i Danmark for eksempel, ikke? det er sådan et år som 2018. Det var jo rekordvarmt, men det var også rekordtørt. Og det var set med tørt, ja. Ja, og jeg og, og ja, faktisk havde jeg en speciale studerende på det tidspunkt, som studerede en dansk overført parasit. Øhm, og hun øh, gik i gang, og det var forår 2018, og alt var godt, der var masser af snegle, men så tørrede det hele jo ligesom ud. Mm -hmm. øhm, Selvfølgelig var det varmt, så hvilket ville være godt for at dem, men der var også helt tørt ud, så der var jo ikke rigtig nogen habitater tilbage til sneglene. Mm. Og det fik os faktisk til at spekulere en smule på, ja, hvad bliver egentlig scenariet? Fordi hvis alle nedbøren falder om vinteren, øh, og ikke om sommeren, selvom det er varmt, vil det så have en positiv eller negativ effekt øh, i forhold til vægtaborgen og sygdommen? Myg skal jo også bruge vand til at lægge deres æg i. Øh, så det er enormt svært i virkeligheden at spå om. Men kigger vi på temperatur alene, og ser vi på, hvad der sker rundt omkring i Europa, øh, velvidende selvfølgelig, at, at korrelation ikke er det samme som kausalitet, mm -hmm. så ser vi bare hyper hybe udbrud, denkefeber, chikungunyafeber, øh, udbrud af zika-virus, som der også var på et tidspunkt, øh, som myg overførte sygdommen. Og hvis vi får de typer af myg, som der er noget, der tyder på med tiramyggen, som er utrolig god til både at overleve og også til at overføre en masse øh, sygdomme til os, mm. jamen så ser billedet ikke så positivt ud. Så forventningen er, at der kommer nye ting, og der kommer øh, flere af dem. Og så kan man sige, hvad skal vi så gøre øh, ved det? Øh, vi skal selvfølgelig holde øje, og jeg tror egentlig, ting vi skal gøre, er at holde øje med ting, vi normalt ikke ville forvente. Tingene ser ikke længere ud, som de gjorde øh, for 20 år siden. Øh, og vi skal nok også blive bedre til øh, at opdage det tidligere. For hvis man gerne vil holde nogle af de der arter i skak, så handler det om at finde dem, mens de stadig er for eksempel få, mm -hmm. øh, få antal. Øh, og der har jeg for eksempel nogle i min gruppe, der arbejder med miljø-DNA, mm -hmm. ja, hvor vi ja. øh, forhåbentlig ved hjælp af en simpel vandprøve faktisk kan spore Øh, hvis der er en tigermyg, eller hvis der er en parasit, vi ikke er interesseret i. Mm -hmm. Vi har udviklet det for lige præcis den her parasit, så der kan man faktisk, det kan være svært at finde jo nogle gange, de små kræ. Og det, der med, den, der giver det er den, der giver sneglesyge? Det er ja, den, der giver sneglesyge. Ja. Øh, så det er nogle ting, vi kan gøre. Så, så ja, vi skal indstille os på en fremtid med et varmere klima, med mere globalisering, hvor øh, der er større udveksling af nogle. Også de arter, vi ikke er så glade for. Ja. Øhm, altså vi rejser rundt og tager alt muligt med ja, ja, lige præcis. Øhm, vi er stadig ret godt stillet, vil jeg sige, i vores del af verden. Mm. Øh, og det, der måske er mere bekymrende, det er, hvordan de ændrer mønstre også, kan man sige, de steder i verden, for eksempel i Afrika, hvor de allerede er et enormt stort problem. Der ser man for eksempel med malaria, at det begynder at øh, rykke opad øh, i højderne, øh, på i bjergeområder, hvor det ikke var før fordi der bliver også varmere efterhånden, Nå, som vi kravler ja, op ad bjergene. Øhm, og der har man måske befolkningsgrupper, som ikke har noget immunitet over for de her parasitter, aldrig været eksponeret for dem før, øh, og der sker der altså en, en stor effekt. Men det er klart, vi, vi kigger efter de her nye arter, øh, f.eks. af flåter, vi kigger efter nye arter af myg, mm -hmm. øh, og de potentielt, de sygdomme øh, eller patogener, som, som de kan have med sig i højere og højere grad. Okay, så det er sådan når I skal lave de her øh, i sådan forudsigelser, ja. så har I alle de her forskellige data. I ja. har klimadata, hvor I kan se de her organismer, de her parasitter, hvor findes de nu? Hvad for et klima lader til godt at kunne lide? Ja. Og så kan I ligesom i laboratorier undersøge, okay, hvis de skal formere sig så meget spredt sig så meget som muligt, hvad er deres allermest favorable kår? Så ja. har I de to stykker data. Ja. Så har I data, der er forudsigelser for, hvordan klimaet bliver i Danmark. Så ja. har I forudsigelser for, hvordan vil nedbøren være i Danmark. Og så kan I ligesom matche alle de her forskellige stykker data, prøve at sætte dem sammen, fodre dem til en algoritme, og så sige, prøv lige med det her data og komme med nogle forudsigelser for, hvordan det vil se ud. Og så vil, det er jo ikke, fordi jeg forestiller mig, at algoritmen siger, at det kan sagtens, det bliver sådan her. Der vil, den vil vel komme med nogle forskellige bud så, og sige, det kan være det her scenarie, eller det her scenarie, eller det her alt efter, hvordan nedbøren vil ændre sig, temperaturen vil ændre sig osv. Og så kan I med det sige, vi arbejder med nogle forskellige muligheder, der kan komme til, og vi kan ikke sige noget med sikkerhed. Er det rigtigt forstået? Altså, det var fuldstændig perfekt forklaret. Yes. Øh, det er sådan, jeg ville ønske at nogle gange, at jeg lige kunne forklare til folk lynhurtigt, hvad det egentlig var, at vi sidder og laver med vores modeller og forsker, præcis som du forklarede det der. Fedt. Det er det. Øh, og... Det, der jo er med modeller, det er, at øh, det er jo ikke sådan nødvendigvis der bliver det virkelig scenarie. Men som du siger, mm. så, så laver vi modellerne baseret på for eksempel klimaforandringsscenarierne fra, fra klimapanelet. Mm -hmm. øh, og der kan vi jo så have ganske rigtig temperatur og nedbør med ind. Dem ved vi noget omkring, hvordan det bliver fremskrevet. Men alle de andre ting, som også betyder noget, mm. dem har vi jo ikke nødvendigvis scenarie for. Mm. Der, vi ved jo ikke noget omkring hvad sker der så med lige præcis det vandhul der, eller med de der arter af vegetation, eller kommer der flere alger i vandet, og hvad sker der så med myggelarverne, hvis det sker? Alle de andre ting kan man sige, øh, alle de andre faktorer, som også betyder rigtig meget har vi lige, lidt svære ved at få proppet ind i vores modeller og, øh, Så modellerne er forholdsvis simple men det giver os et fingerpræg om hvad vi kan forvente alt andet lige i hvert fald Det, er jo også, det bliver jo lidt mere spændende, når der er nogen ubekendte Jo, selvfølgelig og der er godt. <laughs> ja. Anna-Sophie Stensgaard, vi når ikke mere, men du skal have tusind tak, fordi du vil være med. Og tak for at tale de her sygdomme ind. Vi har aldrig haft så meget sygdomme, så meget ja, parasit tak, fordi jeg måtte komme.